Mine damer og herrer, jeg vil lade det kampråb være et velkommen til kanalen, velkommen til streamen, og velkommen til et finaleopgør i Final Four her i H.C. Andersen-hallen for at spille om en oprykningsplads fra 2. division til 1. Og det er vinderne af denne sæson, som får mulighed for at tage dette valg. Mit navn, det er Simon Adel, og jeg har fået fornøjelsen af at streame en kamp her mellem 2 udbanehold på Odenses hjemmebane. Velkommen til, og vi er klar. Velkommen til kanalen. Her er AGF 1 allerede oppe, og de spiller i mørkeblå. Og her har vi det første 3 point, der gik ikke engang 10 sekunder, så var den der sat. Er det et tegn på noget? Det finder vi ud af. Udover det, så kan jeg fortælle jer, at det er sæsonens sidste kamp her for begge hold, der spiller. Det ene hold, som scorer her i grøn, er Åby Høj fra Aarhus. Og det mørkeblå hold her er nemlig også fra Aarhus, AGF 1. Yes, og vi er i gang her og har taget hul på det første minut af sæsonens sidste kamp. Og der bliver spillet fysisk, der bliver spillet hårdt, der bliver lavet double spin moves, og alt er i fineste orden. Der har været kampe hele dagen, siden klokken var 10:30, og nu klokken 18. Og vi er stadigvæk i gang herude i H.C. Andersen-hallen. Rigtig godt arbejde af alle, som har været en del af det. Fra dommere til publikum, til familie, til frivillige, til vinder, til alting. Og her har nummer 10, som vi nok snart skal have fundet et navn til, fordi he built like a truck. Og her samlede han sig sammen og tog det første kast. Her kommer skud nummer 2. Ja, det er big man form, det der. Det er sådan big man skyder. True big man. Rigtig fint. Her, og nu står der 3-4. Og her tager AGF bolden op ad banen. Oppa, lidt for meget power fra nummer 21. Oj, det blev et steal, det går den anden vej. Og her, AGF spiller nummer 17. Rigtig flot lavet. Her er nummer 15. He's also built like a truck. Og her har vi nummer 12. Gammel Odenseaner længst ud venstre i billedet. Nummer 12 i grøn trøje fra OB Høj. Er det rigtigt? Tak for i dag, min mand. Rigtig godt lavet. God indsats, ikke? Sig lige hej. Her super clean shot af nummer 4. Og her kan Victor, som vi lige har set, Island Boy. Han kan lige få lov til at få et shout-out på streamen. Super fint. Han har været her siden klokken var 10. Og nu er det altså spisetid. Tak for din frivillighed. Der går altså en MVP til dig. Og her, Åby Høj igen med fin form på sin straffekast. Og her mister rutinen. Nummer 23. Han er clean. Nummer 23. Scorer og første mand hjemme i forsvar. Det er noget, vi alle sammen kunne lære noget af. Og her lille studsaflevering ind til Brickhouse. Og her uheldigvis ikke kontakt med bolden. Og her kan jeg afsløre, at der står 7-6, og vi er 2 minutter inde i finalen. Leder efter den. In and out. Den får han ikke. Ja, højt tempo på Åby Høj. Jeg tror lige, jeg har brugt ordet høj 2 gange der, men I vil være mindre. Her, Brickhouse. Nummer 10. Og der bliver kaldt en
fejl. Og her, nummer 19, Jonathan, bliver skiftet ud. Og ind kom nummer 26. Jeg glemte at give et shout-out til dommerbordet. I ved alle sammen, hvem I er. I har været aktive og relevante hele dagen. Det kunne ikke ske uden jer. Og her, Mr. Routine, nummer 21. Der leder han efter en aflevering. Det er en fræk lille aflevering ind i bagrummet. Og her går det den anden vej med lidt over 7 minutter tilbage af første kvartal plus det løse. Lad os se, hvad OB Høj kan bygge op her. Med Jarne med den. Femmeren trækker ud til en 3-point. Det er ikke anvendt i denne omgang. Og her ser vi Mr. Routine være point guard for AGF. Og der var den rigtig fine træer. Lige hvad der er brug for. Han finder... Det er kun en bulldozer, der kan finde en vej sådan der. Og det er super flot af OB Høj. Og her, shout-out til dommerne. Super professionel, super autoritær. Ryger den over midten. Negativ, det gjorde den ikke. Godt holdt inde. Ja, nummer 17 forsøger at lave no-look. Og det er faktisk rigtig flot. Og her bliver han mødt 2 gange og får en fejl. Og her bliver det Kasper Carlsen med 2 skud. En ting, som vi jo alle sammen ved omkring Kasper, det er jo, at han har altid spist sin grøntsager. Du bliver ikke sådan der, så høj, så bred, hvis du er glad for McDonald's og kredsen. Her viser det sig. Rigtig fint. Nummer 24. Og her OB Høj gør sig klar forrest i billedet. Nummer 13 til en indskiftning. Og det er flot løbet. Backdoor cut. Uheldigvis ryger den ikke i. Og OB Høj kan ikke lave det til 2 point. Og Mr. Routine løber det rigtige sted hen i det rigtige tempo og laver 2 nemme point for AGF. Flot spillet af begge hold indtil videre, og vi snart har 5 minutter tilbage af opgøret. Og her kommer et skud. Ja, lige hallo. Nummer 15. Tag ikke at glemme dem. Så flot. 3 point. Der står nu 15-11, og vi har 5 minutter tilbage af første kvartal. Her, Mr. Routine vil ikke have hjælp derind. Går efter kontakten. Brokker sig lidt til dommeren. Sker ikke noget. Og her, OB Høj, ud til nummer 5. Og der skal han igen vise, at Brickhouse can shoot. Det er den nye form for big guy i spillet, i sporten. Simpelthen så imponerende. Det der, det er over 100 kilo. Og det der, det er 2 træer, lige streg, 6 point, lige ned i foret. Han bliver dobbeltteamet. Ud til nummer 17. Han er god til no-look passes. Der fik du endnu en. Og hele vejen over til Mr. Routine i den tynde ende af forsvaret. Og den der bliver kaldt som no bucket. Og her kan I se, hvad det betyder for OB Høj-spiller nummer 15, Brickhouse, at lave 2 træer. Ja, fænomenalt. Lad os hoppe ned og se, hvad OB Høj har tænkt sig at tale om her i pausen. Når vi spiller det der angreb, hvor vi lige har en tålmodighed, vi flytter bolden 2-3 gange på spacer, okay? Det er fremragende, okay? Der er masser af plads, Simon er fri, Stanko, masser af ting ind under kurven, okay? Angrebet pisser godt, det er forsvaret, der hænger lidt her, okay? Prøv lige at høre.
bolden op. Så råb, hvem vi har. Okay? Der står hele tiden en eller anden gut fri. Okay? Match up, find ud af, hvem vi har, og hvis det ikke er den, vi lige tror, jeg har, så snak jeg ud af det, okay? Når de begynder at flytte bolden, der kommer 2 ting. Vi skal passe på, at vi ikke kollapser, så vi ikke falder. Altså, når bolden er derinde over, at de bare kan skippe den til en fri træer. Okay? Vi bliver nødt til at sætte på, at vi kan holde den nogenlunde mand. Og drenge, det slået, så 2 gange har vi set den mand, og hver gang har vi fået den. Vi skal ind og blive blokket, og de blokker det, de kan ikke blokke. Hold i kæft, det var en mand snak. Det der forsvar, kan vi løse det med snak til hinanden. Lyd på, kom nu. 1, 2, 3, lyd på. Flot her. Flot koncentration. Bevar den. Her er Åby Høj, som virkelig viser nogle professionelle takter. Meget flot. Den form for kommunikation, at de kræver af hinanden, og den måde, at der skal kommunikeres i en finalekamp. Der er tid og plads til, at træneren bliver set og hørt. Og vi skal nok komme til et tidspunkt, hvor spillerne får lov til at komme med forslag. Men lige nu, der gør vi, som coach beder om. Nummer 15 skal han have 3 i streg. Og in and out. Men nummer 3 får den der. Super godt lavet. Og her minder coach fra Åby Høj Grøn om, at vi skal huske at snakke sammen. Og det bliver der. Og her kommer en indskiftning. Det er så fint, det skal bare. Og her. Åby Høj. Op ad banen. Og der. Høj ark. Hvem skal op og have den? Det skal nummer 24. Får han 2 hænder på? Ja, det gør han. Det er hans rebound. Og der. Mr. Routine skal have noget til en fin lille jumper fra nummer 18. Som vi ikke har set de største takter fra endnu. Der er stadigvæk spillere, som skal ind og gøre sig gældende og relevante. Nogle af dem har gjort sig bemærkelsesværdige allerede i går. Og der kommer nummer 18, hurtigt tempo, god fart. Desværre går det hen og bliver lidt og her har jeg hørt, OB mangler en målmand. Det der udspark, vi lige var vidne til. Fantastisk. Længe set. Sjældent set sådan en udspark. Og her. Og her. Brickhouse ryger ud. Ja, for at være ærlig, så nåede jeg ikke engang at se, hvad der skete, for jeg kiggede faktisk et andet sted hen. Jeg så bare bolden ryge bærest i lokalet, og jeg tror, det var en fod. Her, Åby Høj, med fin jumping pass her, og det er studsaflevering tilbage. Hvad vil han? Den bliver ikke holdt til et skud, den bliver holdt til en aflevering. Jeg siger basket her. Og det her er vi. Nummer 19. Fin rebound. AGF, bolden i angreb, og scoren er 15-16. Hvor vi har 2,5 minut tilbage af første kvartal. Og den aflevering kom lige lidt for sent. Ellers fint observeret. Godt læst. Og her Åby Høj. Classic big man move. Og her er nummer 24 blevet en point guard. Der leder han efter åbninger, muligheder. Går op mod 3 mand, tager sin egen rebound, løber ind igen, lægger den der i.
Han var nok irriteret over, at det ikke kunne ramme ham i en aflevering, så han tog den bare på banen selv. Det tror jeg godt, Åbyhøj kan arbejde med, hvis han har tænkt sig at gøre en ting ud af det. Men nu må vi se. Og det er fine, små stusafleveringer og massive blocks. Super fint her. Og her med 11 sekunder på shotklokken. Ud til nummer 4. Åbyhøj. På screenen, leder efter kontakten. Op, læg den i. Det er meget klassisk basket. Fine takter her fra begge hold med lidt over et minut tilbage. Og der leder han efter en aflevering. Der finder han afleveringen. Han finder også rebounden bagefter. Kan dog ikke holde den under kontrol. Men rigtig fint her er nummer 24 fra AGF. Og her nummer 10, Stanko. Og det er AGF. Hurtig spiller. Øj, han er springfarlig. Føler, at han blev krammet, og det vil han ikke i kampen. Åbyhøj spiller den godt rundt. Leder de efter en short jumper, så var det i hvert fald det, at de fik der. Stanko lige blevet skiftet ud, op og stå på bænken igen og igen, bliver der sagt. Why fix it if it ain't broken? Ja, nummer 18 arbejder hårdt på at komme fri her. Kan han? Skal han? AGF. Nummer 13, Grøn, Åbyhøj, fejl. Overrasket. Der kan han desværre ikke finde en medspiller. Og nummer 13 ser, om han kan finde vejen ind til kurven. Det var godt forsvar, det der. Det kommer vi ikke udenom. Det var godt forsvar, det der. Og her Åbyhøj. Virkelig volumen på Åbyhøj. Her de grønne med 18 sekunder tilbage af første quarter. Der står 17-22. Og I kan se, tiden tæller ned i top venstre hjørne. Det var en flot crossover ind til venstre. Hjælpeforsvar. Bounce. Bing. Bada boom. Næsten. Og der bliver talt ned her fra bænken. Det går hurtigt den anden vej. Og der får vi et dunk. Det havde været lidt fedt, hvis der stod en under. I stedet for et dunk i spilstop. Nummer 11 bliver skiftet. Nej, det gør han ikke. Det er nummer 11, der får en unsportsmanlike conduct. Det vil sige, du skal juble, men der er en grænse, åbenbart. Og jeg tror ikke, at dommeren her tillader et råb af lungernes fulde kraft. Lad os holde det på 80-90%. Og her vil Åbyhøj-spillerne gerne tale med 1 sekund tilbage. Warning til nummer 13. Det er en finalekamp. Og vi har nerverne ude på tøjet. Lad os lade være med at lade som om, at det ikke har nogen betydning. Og at folk overdriver. Det er en finalekamp. Vi kan godt tillade spillerne at reagere lidt kraftigere end normalt. Men det skal være inden for sportens og retfærdighedens grænser. Er det, at jeg tager ud fra det, vi lige har været vidne til på skærmen.
Og her, 1 sekund. Den er tough. Hey. Sådan en enkelt en fik vi jo faktisk i sidste kamp. Og her synes jeg, vi skal gå over til AGF og se, hvordan at der skal snakkes i halvlejen fra coach og spillere. Let's keep building on that defensive offense. They play really well. We get stops and then get it. 2 seconds, 2 seconds, Anders. 2 seconds. Just keep playing hard defense. Score easy goals. We have a hard time scoring. Just another back door. Yeah. And remember, 15 is the only one who wants to shoot. The rest of them would rather drive. Ser godt ud, drenge her. Vi kører videre. I klar, ja, vi kører. Er I klar? 1, 2, 3, kør! Prøv lige en udskiftning. Pause for Simon. Bag ind. Go boys. Det var en hel film, -agtig. Så I det, hvordan jeg fulgte ham. Super. Og her, Åby Høj, har vel også talt, og det vi var vidne til hernede, det kører egentlig som det skal. Det kører rigtig fint. Coach fra AGF kan godt lide at se, hvad der sker, hvad der foregår. Og her må jeg sige, jeg er meget imponeret over begge coaches og begge spillere. Der er nemlig 30 sekunder tilbage af timeouten, men de vil gerne spille med det samme. Super passioneret, super bemærkelsesværdigt. Og ved du hvad? Who needs a break anyways? Let's get to it. Second quarter. AGF 1 mod Åby Høj. Her hvor scoren er 19-22, og vi lige har taget hul på anden quarter. Første 9 sekunder af første quarter, det var en 3'er. Her får vi, som man sikkert kan forvente, inden for 9 sekunder af anden quarter. Der var straffekast, og samtalen fortsætter. Og her med nummer 12. Sætter den fint. Sætter den rigtig fint. Nummer 12 sætter 2. Rigtig fint. God form. Og der. Ikke fuldbanepres, men de er heroppe. Man kunne godt løbe bag ved dem. Hvad gør AGF ved dem? De følger dem hele vejen ned. Nummer 18, Shifty. Han er rigtig hurtig. Han skal bare bruge det. Det var farligt også, den der. Og her løber nummer 5 fra Åby Høj op på banen. Beskytter bolden. Der kommer der en fin screen. Nummer 18 bliver ramt af den. 11 står top key klar. Skal han have en 3'er? Ja. Og her er vi gået fra et fodboldudspark til en håndbold-mundmandsredning. Han er virkelig overrasket her, nummer 23. Jeg tror, han skal have lov til at se den i replay. Det kan godt være, du gjorde dig bred, men du brugte din arm som din ben. Eller, du brugte din ben som din arm. Ja. Og her, nummer 5, inbound. Der bliver talt ned. 5 sekunder har man til at få den ind. Og der, nummer 8. Det var shifty move. Men faktisk lidt for hurtigt til hans egen bag. Men vi er jo nødt til at skubbe niveauet. Og også sig selv som spiller. Super flot. Og finde ud af, hvor dybt går ens bag. Her, 17. Der er klar på en no-look. Faktisk den eneste spiller, jeg har set hele weekenden, der dyrker en no-look med stor succes. Og her, nummer 18, viser sin hastighed og sit temposkift. Den var fin. Og her igen bliver AGF-spillerne hernede. De prøver at få dem til at blive på egen banehalvdel i 8 sekunder. Og med sådan en aflevering der, lykkedes det faktisk for AGF at få presset Åby Høj til at kaste bolden væk. AGF's bold igen. Nummer 17 her, Mr. No Look Pass. Kig her, kig her, kig her.
De afleveringer. Han kan godt kigge på dem, og han kan også lade være. Nummer 17, specialisten i afleveringer. Herligt at have sådan en på sit hold. Fin dribling. Ikke så fin aflevering. Men det kunne jo godt være, at normalt plejede der at stå en lige der. Og det faktisk ikke var hans skyld, men der var en, der manglede at tage løbet. Hvem ved? Det kan man jo altid snakke om bagefter, når man kan se det på stream. Og tusind tak for at klikke på kanalen. Jeg håber, det her det er noget, I kan bruge til noget. Og der var jeg i tvivl om, hvilken bold der var. Jeg tror lige, vi skal... Og der vender de på, han spinner som en kat. Åby Høj-spilleren får lagt den i. 8 minutter tilbage. Af andet kvartal, hvor der står 21-26. Den holdt han længe, og han får alligevel lagt den i AGF. Og har nu fået sin hold op på 23 point til AGF og 26 til Åby Høj i grøn. Og det er AGF. Ifølge scoreboarden lige nu. Og det er AGF vinder forsvarsduellen. Det lignede, han gik op der. Det lignede rigtig meget, Mr. Routine gik op der, nummer 21. Super rutineret. Og scoren er nu 28-28 her i anden kvartal med 6 minutter og 30 sekunder tilbage. Nummer 15 fra Åby Høj ser sig selv skifte den om et kort øjeblik. Og der shot clock løber ud. Han kan ikke beskytte den der. Den har han ikke styr på. Og der mener han bliver ramt i øjet. Selvfølgelig et uheld. Og her, selvom nummer 12 siger, jeg kan ikke se ud af øjnene, så bliver han på banen. Og her, Mr. No Look, Mr. Let me have a look. Og der, kæmpe dom. Her, pump fake, spin move, ordentligt op. Hallo, et move fra nummer 12. Og her står der 28 stadigvæk. Og her inbound pass fra Mr. No Look. Og her Mr. Routine, nummer 21 fra AGF, simpelthen op i ansigtet på nummer 15. Tager rebounden og troede, at det var en medspiller, han afleverede til. Og det er stor jubel fra Åby Højbænken. Og her nummer 25 laver fejlen fra AGF. And one. 2 point tæller, og han får et straffekast. Og her bliver der kaldt en timeout. Lad os gå ned og se, hvad Åby Høj har at sige til spillerne.
få det der space. Ham Pito, han hjælper op. Han sidder hernede, vi kan altid få nok ud herfra. Du er 100% der. Hvad er det? Wings, okay? Vis jer derude, okay? Så Tuba, han kan komme af med det. Så Tuba, han kan tage 38 dribblinger hernede, fordi de er langsomme til at komme tilbage. Okay? I er store folk. Så hvis vi nu kan få den der bold afsted, okay? Om vi så spiller pick and roll, eller om det er fordi, at Meller eller Stanko er herinde, okay? Men vi skal have den op ad banen. Rundt med 1000 driblinger her, I skal gøre spilbart, okay? Spacing, masser af spacing ude på wing, og så er der altså en af dem, der har mistet derinde, okay? Der er kun en stor, han gider knalde det. Eller herinde midt. Ned. Så er det hver gang. Stanko, Meller. Kom nu, så slår vi ved her, boys. Kom nu, 2, 3, 4! Og her gode takter fra Åbyhøj, som virkelig har sat sig op for at komme hele vejen. Ikke bare til finalen, men også tage den her med hjem. Og her går vi tilbage til kampen. Et straffekast efter en and one. Og der lægger han ned så fint af nummer 4. Soldaten fra Åbyhøj. Hold da fast. Det er vist det, man kalder et top shot, det der. Nummer 4. Soldaten fra Åbyhøj. Ind, ud. Ej, hvor er der mange fejl nede i panten. Og det er Stanko, nummer 10 fra Åbyhøj, får lagt den der i uden meget besvær. Og her top key har vi nu nummer 23, som sætter den over til Mr. No Look, som tager et drive, prøver at aflevere den tilbage, men desværre uden held. Her hvor vi har taget hul på de sidste 5 minutter af anden kvartal. Stanko! Op og hente, op og glemme. Hvor er det fint. Et lille putback, lidt tip-in. We tip-in. Og der forsøger han at få den mellem benene igennem 2 spillere. Meget aggressiv dribling, han vælger at forsøge. Og der, sådan en aflevering kan jeg ikke lide. Den dårligste aflevering, jeg kalder i basket, er mellem knæ og ankel. Jeg hader, når den ligger dernede. Og der, ind til Stanko. Afleverer den tilbage. Spin move. Soldaten leder efter en 3-pointsskytte. 5'eren. Fint forsøg. Og Stanko er i gang med at lave street moves. Han troede, det var bolden. Det var modstanderens pande. Der er jo nogen, som bruger briller, men spiller uden. Og her igen, kommunikation er key for Åbyhøj. Men også AGF. Og det er nummer 24, vil gerne bounce, bump ind og simpelthen bruge fysikken. To kast. Fejl til nummer 13. Rigtig dejligt at have nogle dommer, som simpelthen er herude og er klare og tydelige, retfærdige og autoritære. Og her kommer skud nummer 2 fra nummer 24. Og det er Stanko with the rebound. Og her ryger vi op igen i AGF's forsvar. Stanko, pump fake, afleverer ikke. Og det er Heiberty godt nok en fejl meget op. Men lurer mig, om han ikke er en giftig skytte på straffekastningen.
Lad os finde ud af det. Men så snart man ser ham skyde, så kan man godt se, at det er big man shooting. Og big man har en tendens til at være rigtig meget på straffekastlinjen til træning også. Når man kan gå ind og hente så mange fejl. Ej, hvor er det flot rebound det her, Åby Høj. Stango ind. Skal han ind og arbejde igen her? Nope. De ansvaret videre. Det er fornuftigt. Han har gjort rigeligt. I hvert fald i dette angreb. Her skal han måske ind og kæmpe for rebounden. Det har han slet ikke brug for. Det har han slet ikke brug for. Flot lavet. Flot holdspil her af Åby Høj. Med 3 minutter tilbage, og der står 31-38. Her fik I lige en gratis no-look pass. Ud til Mr. No-look. Øj, rigtig fint. Og her bliver der kaldt fejl. Da soldaten fra Åby Høj, nummer 4, simpelthen kommer flyvende ud. Det var den første ud af 3 til Mr. No Look. Nummer 17 for AGF. Fin form. Fin form. 24 kører bare på rutinen. Han er vant til at løbe ind og tage den der efter 2. Men når man har tørøvet noget fuldstændig til ugenkendelighed. Og der 3 af dem er simpelthen lige i nettet. Og her med 3 minutter tilbage og 7 sekunder. 34-38. Det er en meget, meget tæt kamp her. Helt op til halvlejen. Ej, hvor er det en fræk lille aflevering. Den kommer vi ikke udenom. Hvis jeg havde en tv-redaktion. Ja, tilbage i studiet. Kan vi lige få den der slow-mo? That was clean and beautiful. Nogle gange behøves det ikke være buckets, for det er beautiful. Here we go. Nummer 25 leder virkelig efter en høj aflevering. Og det er Mr. Rutine. Another no-look. Er det en del af hans bag også? Lækkert. Men no cigar. Og her, nummer 5 år i højre side. Soldaten har set ham. Han kan dog ikke finde ham i en lige bane. Stango. Ja, det er godt forsvar. Nummer 21 her, mand. Rutineret, mand. Der bliver rullet lige ind i ham, mand. Og han mærker det lige på hagen. Kan vi se? Men lurer mig om smagen af blod ikke får ham til at tænde fuldstændig af. Ind i kampen selvfølgelig. Det skal da ikke være en hemmelighed, at når en big man ikke kan komme rundt om dig, så begynder han at bruge sin styrke. Når hans styrke ikke virker, så begynder han at bruge sin vægt. Og når han begynder at bruge sin vægt, så kommer folk til skade. Og det er et tegn på, at man er på vej ind i hovedet på nogle af de store spillere. Og her står der 34-43. Og der flyver han ind i 2 spillere. Og der bliver der ment, at han ikke står stille i det øjeblik, hvor de rammer hinanden. Og her har vi 1 minut tilbage. Og her er der lige noget vådt på banen. Det kræver lige en
fælles effort at få tøjet op. Dommerbord. Hvem er det, der har 43? Hvem er det, der har 43? Åbyhøj. Super. Normalt er vi jo vant til hjemmebanekampe, så er den ikke så svær at regne ud. Men når vi står her i H.C. Andersen-hallen her på en fantastisk lækker lun søndag til en finalekamp, så kan det godt være lidt forvirrende, når de begge to er gæster i byen. Ja, mester husk at spise din grøntsager. Han er 1 ud af 2. In and out. Og AGF får altså den bold der igen. Og det her går hen og bliver backcourt violation. Og til jer, der er nye i sporten, bolden må ikke komme fra den ene over og så tilbage igen. Det må den ikke. Ikke i basket. I fodbold kalder man det at parkere bussen, så afløber du bare ned til målmanden eller bagerste kæde. Her i basket, der får du lov til at give bolden til modstanderen, hvis du løber ned, efter du har krydset midten. Det vidste de selvfølgelig godt. Det var bare lige en serviceinfo til jer, der ikke vidste det. Her, den gamle odenseaner, nummer 12. Ham, der gjorde ligesom H.C. Andersen. Flyttede lige så snart han fik chancen. Og 23 puller op i den der. Og der sørger mister rutine nummer 21 at holde bolden i spil. Men der er ikke nogen til at følge op på den. Her har vi 1 minut tilbage, hvor Åbyhøj er foran med 45, og AGF har 35. 10 points difference, 1 minut tilbage, før at vi går til halvleg. Der har vi jo H.C. Andersen, nummer 12. Og her blev det til 47 til Åbyhøj. Og stadigvæk 35 til AGF. Og her Åbyhøj vil gerne have en større føring. Og det kan nummer 13 sørge for. Og her får Åbyhøj at vide af coach. Ingen fejl. Ikke her de sidste 25 sekunder. Det var en flot aflevering. Kommer vi ikke udenom. Den der var god. Har masser af plads nede i højre side. Der er ikke nogen, der har trukket derhen. Det gør nummer 15 så der. Fint. Nummer 12, H.C. Andersen, kommer lige ud og sætter en screen. Bevæger sig lige ud, fordi han ikke er bred nok, jo. Og der, nummer 15, skruer med skuddet. Men det bliver faktisk bare til et super lækkert, delikat layup. Og med stor opbakning og jubel fra bænken. Og her er vi nået til halvleg i slutningen af anden kvartal. Vi har nu 2 gange 10 minutter tilbage, 3. og 4. kvartal, der står 51 til Åbyhøj i grøn spillerdragt og 37 point til AGF 1, som vi har her på skærmen i mørkeblå spillerdragt. Rigtig fint. Vi holder en kort pause. Du skal ikke gøre noget som helst. Jeg sørger for at klare det hele for dig. Vi ses lige om et øjeblik. Og her er vi tilbage. Super. Vi er ved at tage hul på 3. kvartal nu. Her mellem Åbyhøj og AGF 1, som spiller på Odenses hjemmebane i H.C. Andersen-hallen. Her, hvor vi spiller om potentiel oprykning fra 2. division til 1. division. Så det her det er kampen om, hvem der vinder 2. division i afdeling Vest. Let's get it. Her, soldaten fra Åbyhøj bliver mødt med et sabel at reach. Det var Aladdins sabel, der lige blev svunget. Magisk var det ikke. Og her går vi i gang igen. Jeg kan fortælle jer, at scoren er 37 point til dem i sort spillertrøje. AGF, blå, sort. Det er svært at se. Og så har vi grøn, Åbyhøj. Soldaten for Åbyhøj, nummer 4, sørger for, at der nu står 53 til Åbyhøj i grøn spillerdragt og 37 point til AGF 1. Huha. Åbyhøj er ved at få lavet en
afstand mellem begge hold her. Den forsvandt lige der i midt i drivet. Nummer 15 leder efter en aflevering. Ikke nogen sætter i tempo. Han beskytter den, tager det stille og roligt. Og det er et godt forsøg på et fint spin move, men der bliver simpelthen lige reachet. 24 har den. Og hvordan fandt han den der? Og der. Nope. Og her tager vi lige og drejer væk. Og her var der lige en gammel knæskade, tror jeg, som simpelthen lige bombede op igen. Og her kan vi se, at scoren er 37-57 her i tredje kvartal. Med knap nok 9 minutter tilbage. Og her ryger en meget relevant og vigtig spiller på bænken. Og her er der ikke nogen fra OB Høj, der har is med. Og der kan man se, at det er ikke første gang, at han har været udsat for det. Jeg har også læst i en artikel før, at is er med til at formindske hævelsen, men ikke restitutionsprocessen. Det ord kan jeg knap nok stave til. Så at restituere hjælper is ikke med. At sænke hævelsen hjælper isen med. Det vil sige, at den smerte, du oplever lige efter skaden er sket, vil kunne formindskes. Ret mig, hvis det ikke er korrekt. Jeg synes, jeg læste det i sted på internettet om nogen, der havde med sport og idræt at gøre. Det var noget med, de sagde, at man egentlig skulle binde det hårdt op. Og det var det sidste, folk havde lyst til, når de havde rullet anklen eller havde fået knæet skadet. Har man ikke lyst til at lægge en stram bandage på den. Men jeg er sikker på, nummer 15 nok skal klare sig. Og holdet må køre den hjem uden ham. Han er og har været en vigtig spiller for OB Høj. For at kunne lave denne føring. 53 til OB Høj, 38 til mørkeblå dragter fra AGF 1. Og nu må vi se, om AGF kan vende den her om med små 18,5 minutters spilletid tilbage. Det er jo ret lang tid, så lur mig. Alt er muligt. Og det er ud til nummer 8, Top Key, sender den, front rim, 24, rebound, og det er Mr. No Look. Han kan godt lide at føre bolden op hurtigt. Og det er 23, leder efter kontakten. Møder Stango, nummer 10. Enden under kurven. Dommeren står tæt på, laver kaldet. Og allerede her til jer derhjemme, så kan I se, at nummer 15 er op og gå igen. Og der er ikke noget, han hellere vil, end simpelthen at komme på banen igen. Hjælpe. Super. Jeg vil lige give ham en high five i tilfælde, at han gik forbi. Det gjorde han ikke. Left me hanging. Men okay, det skal jeg vist ikke brokke mig over, når han lå rundt med det, der føles som en issyl i knæet. Og her, Mr. No Look, op ad banen. Og her on the sideline, han er begyndt at lunde. Nummer 15, han vil så gerne ind igen. Bare mentalt for at være der sammen med holdet. Han har jo spillet for at nå hertil. Og nu vil han også gerne være med til det her. Og det er 2 mand, hvis ikke 3. Og det er sådan, at vi får lidt thumbs up fra Brickhouse nummer 15 her, som er begyndt at sætte fart i skoene igen. Und gør det nok stadigvæk. OB Høj op og hænge. Nummer 24 op og hente. Sådan, Mr. Rutine. Right side. No cigar. Det er hurtigt at spillet det er nu.
40-55. Stadigvæk OB Høj foran med 15 point her i finalen. Stango, Mr. Rutin. Og der kommer den flotteste no-look, vi har set i hele kampen. Den slår faktisk nummer 17, Mr. No-look. Men du får ikke et kaldenavn for at gøre én ting én gang. Du får et kaldenavn for at gøre den samme ting mange gange. Og her løber AGF hjem i forsvar igen. Og OB Høj, soldaten fra OB Høj, nummer 4, fører bolden over midten. Og det er Arvind spiller ned og læg. Han er oppe at stå igen. Og her. Mange over i venstre side af billedet, som I kan se. Der er meget tomt over i højre. Der kan vi godt bruge noget luft. Spacing. Der bliver godt nok crashet ind under kurven. Der bliver malet nede i malingen. Og her ud ryger 11, ind ryger nummer 7 for OB Høj. Og her Mr. No Look ud, finder altid en aflevering. Og den er svær at lægge i den der. Det var som om der ikke rigtig var noget, der lykkedes inden. Og det er Stango. Som jeg siger, når man begynder at komme under huden på de store spillere, så begynder de at spille med deres kilo. Og det er forskel på at spille med sin kilo og med sin styrke. Og det er en meget stolt OB Høj træner ude og lige markere. Det går stærkt. AGF vil gerne lave et spin move. Kommer han rundt. Bump. Det er ellers fint forsøg. Prøv at se, hvor mange der er under kurven. Der bliver crashet derinde, det er helt sikkert. Det gik ikke den vej. Vi er stadigvæk i gang. Og hernede til en OB Høj-spiller. Stango. Nummer 8. Han var derovre. Kunne ikke få sendt den derovre. Stango. Leder efter en hånds aflevering. Uden held. Laver han 2 mere af dem, så kan vi godt finde på noget at sige. Og her AGF-træneren. Jeg synes, vi skal hoppe ned til AGF og så høre, hvad de har at sige. Og hvordan de har tænkt sig at komme tilbage i kampen. Win or lose, keep playing, okay? We don't want to go out and fucking with our heads down, look like we're on a funeral. Like, keep playing. 15 points. Looking really good right now. 2 more scores, seriously, then we have momentum. Don't focus on 15 points, just focus on 2 scores. 2 scores. Seriously, we can do it. Come on. Seriously, we can do it. Let's go. Vi kører, er I klar? 1, 2, 3, ned! Og her. Never give up. Never give up. Er hvad der bliver sagt nede på AGF'en. Som han sagde rigtig fint til holdet. Lad være med at tænke på 30 point. Lad være med at tænke på 15 point. 20, det er ligegyldigt. Vi tænker på de 2 næste scoringer. Fordi så har vi momentum. Meget rutineret sagt. Det er nemlig rigtigt. Bid det op i mindre stykker. Tag hvad der kan overskues lige nu. 2 buckets. Og så har vi et momentum. Og det er det vi gerne vil spille med. Og her, dommeren har også lagt mærke til, at der bliver simpelthen meget kropskontakt, bevægelse og skub ned i painten, når de fleste spillere simpelthen går efter at køre bolden ind under kurven.
at få lavet et layup. Lad os se, om der er noget, der ændrer sig. Her for OB Høj, eller for AGF 1. Og jeg kan afsløre, at scoren lige nu er 59 point. 59 point til de grønne OB Høj, og 42 point til AGF 1 i mørke spillerdragter. Kom så, lidt under 5 minutter tilbage her af tredje kvartal. Det er langt fra færdig. Stanko leder efter den aflevering. Han er begyndt at vise, at han faktisk afleverer rigtig fint. Faktisk mere end fint. Og her en god energi og god stemning hernede. Udskiftning. Ud kommer nummer 8 for OB Høj, og ind kommer nummer 5. Her, nummer 24, har han ned mellem benene. Boom, boom. Der igen mellem. Løber bare direkte ind. What? Fint forsøg, I guess. Så gerne, at han lige vippede lidt mere til venstre eller højre, sådan så at modstanderen måske tog et skridt til venstre eller højre. Og på den måde brugte den lille plads, at han skabte. Men han kunne jo også bare vende ryggen til som her og gå direkte. Men der kom det nemme. Den nemme løsning. Øj, fint forsøg her fra AGF. Og her Mr. Ruti. Og her Mr. Routine mener absolut ikke. Det der det er en fejl. Gør alt, hvad han kan for at vise, armene er ude. Fordi hans forsvar er jo lidt ligesom I wanna fly like an eagle. Jeg synes, det så fint nok ud, men det synes dommeren ikke. Og ved du hvad? Min mening er bare noget, jeg holder her til streamen. Just kidding, jeg deler det med de fleste. Jeg er faktisk ekspert i egen mening, men her, når det kommer til, om jeg er enig med fejlkaldene eller ej, der forsøger jeg så vidt muligt ikke at tage og skabe nogen form for hjemmebane-fordel. Kun hvis publikum gør. Her, 59 point. Ja, det er altså... I må gerne spole tilbage der og så se nummer 21, hvordan han dækker H.C. Andersen, nummer 12. Her. Han kan ikke lide nummer 12, det er helt sikkert. Men det var inden for spillets regler og rammer, og ingenting blev kaldt. Sådan er det jo, når to spillere, der har spillet i over 15 år, møder hinanden. Så er det tit og ofte ham, som... flot aflevering. Øj, og han er nederlæg. Men det er jo tit og ofte, hvis to har spillet i 15 eller 20 år, så er det jo ham, der er lidt bedre til det fundamentale, som tit går hen og tager sejren. Og ikke de ekstraordinære tough spin shot moves, pump, no look, no fake, all that Gucci stuff. You know what I'm saying? Det handler om, hvem der ligesom har det basale fuldstændig under kontrol. Og det er sådan noget som afleveringer og layups. Og det er blandt andet en af de ting, som nummer 21 for AGF er ekstraordinær til. Tydeligt at se, og det er ikke for sjov, vi kalder ham for Mr. Rutine. Routine. Og her. OB Høj. Soldaten fra OB Høj. Nummer 4. Fører bolden op. Og det er... han var simpelthen ikke hurtigt nok til at komme forbi, så det blev til et skulderskub. Og det er nummer 7 ind og bombe. Bruger ikke pladsen til noget. Og en fin... Wow, han får sin egen rebound. 3 mand, går du stadigvæk op? Wow. Det er det top shot, jeg taler om. Hold nu fast. Han går op mod 3 mand. Har de ikke en eneste skytte, eller hvad? Og der går AGF. For det er god energi fra nummer 26. Stop med at juble, siger han til sine holdkammerater. Let's go, man. Lad os fortsætte, man. Kom nu, mand. 2 minutter og 25 tilbage. Og kan jeg fortælle, at det går hen og bliver fysisk nu. Der var ikke meget plads, men han så pladsen. I told you it was gonna be physical, wasn't I? Det er, når de store fyre begynder at spille med deres vækst i stedet for deres styrke. Så er det, man begynder at falde rundt på banen sådan der. Og det kan være farligt, når man vejer omkring de 100 kilo. Men hvad man ikke gør i en finalkamp,
Simpelthen så fint. Jeg synes, vi skal hoppe ned til OB Høj, som er foran her med 61 point mod 46. Tredje kvarter, hvor vi har 2 minutter plus det løs tilbage. Lad os se, hvad OB Høj taler om her i timeouten. Smid bolden ind. Jones derinde, hvis de kollapser derinde på 3 mand. Vi skal hjælpe Jones af med bolden, okay? Vi kan stå derinde med bolden, men de 3 mand, vi skal hjælpe ham af med den, okay? Det er vigtigt, at vi holder spacen, og så er det vigtigt, at vi kommer hjem i forsvaret, og det er det der håndfejl, okay? Ikke flere fejl, siger det. Det er at være aggressiv, det er rigtigt. Prøv lige at lade spillet komme til os, i stedet for at forsøge at roligt. Det er det, der er det vigtige. Hey, lad os lige prøve her. Det er Janne bare for at få chance, og det er Janne. Vi skal bevæge os. Lige nu Jeg holder ikke den, Janne. Et af horn. Hey, en af rundt. Sæt en screen, men hold spacingen. Efter 5 sekunder. Han er fokus. Fokus. 1, 2, 3, fokus. Kom nu, boys. I like that one. Den bruger jeg nemlig også med min U15. Fokus. Det er et nøgleord. Man behøver ikke sige meget mere, når det er nævnt. Keyword. Fokus. Super flot. Her er begge finalister i finalen Vest om førstepladsen i anden divisionsrækken her i sæsonens sidste kamp. Og her går vi direkte over til et straffekast til nummer 24. A.k.a. Mr. Eat Your Vegetables. Og her kan man se, at trætheden er så småt begyndt at melde sig hos begge hold. Og her nummer 26, Mr. No Comment. I love this energy. Mr. No Comment. Det er også et godt navn til ham. Han har virkelig holdt sine holdkammerater på en lige snor. Her, AGF har brug for spillere, ligesom 26 står som general i øjeblikket. Det er den eneste, jeg kan høre, der står og snakker. Og det er H.C. Andersen. Op og hente. Og hurtigt skal det gå hjem, bare. Fordi der står han i forsvar igen. Og der kommer den ud til 25. Den der får soldaten altså ikke hånd på. Det er flot hentet. Nummer 25, slyngeaflevering. Og der leder han efter et spin move. Ind og ud. Og se, hvor meget kaos der er i Malling. Hvor er intensiteten blevet skruet op. Fantastiske billeder, vi er vidne til her. Og her til en reminder til jer. Nummer 15 med en gammel knæskade er simpelthen kommet på banen igen. Super godt. Han må stadigvæk kunne bringe noget til. Og her har han den. Mr. Wonky Knee. Old Knees versus Youngbloods. Og her får han lov til at være på banen, mens der står 66 til OB Høj og 48 til AGF. Her har vi nummer 26. Holdspilleren leder efter aflevering, finder den. Den røg simpelthen så langt ud. Og der, den er høj. In and out. H.C. Andersen får rebounden, og der afleverer han til soldaten. Ja, det er måske faktisk connected. Var der ikke noget med H.C. Andersen skrev noget? Ja. I ved, hvad jeg mener. Ja. Enhånds stusaflevering ned i jorden. Og her nummer 15, kendt som en skytte. Meget tålmodigt forsvar, nummer 24. Men endnu mere tålmodigt er nummer 15. Her med 10 sekunder tilbage. 48-65. Og det er 65 til grøn spilleruniform. OB Høj. Flot er nummer 26. Ingen brok. Skal vi have den der? Ja, det er et fint forsøg. Og her går vi hen til en kort pause mellem det opgør i finalen. 48 til dem på skærmen og 65 til dem i grøn. Og her synes jeg, vi lige skal hoppe herhen i gang og høre intensiteten. Det er fremragende, okay? Det er super, det der, vi får helt frit skud. Det er fremragende. Vi kan sagtens spille den der Indiana, og grunden til, at vi spiller den, det er for, at vi får flyttet os rundt, og at vi får spacet, okay? Så det er ikke fordi, at nødvendigvis Simon han ender med en eller anden fri træ, men vi skal bare have det til at flytte. Vi skal have flyttet bolden rundt, og vi skal have dem til at flytte os lidt, og så er der masser af muligheder og
Indiana, så står der 2 kæmpe store gutter hernede, okay? Som kan køre high-low. Skid på en Jones. Lad os Jamen, det skal vi ikke, fordi det går det. Altså, det klumper for meget. Lige nu vinder vi på vores cuts og vores afleveringer. Ja, ikke det der 1 mod 1. Okay, prøv at, men bliv ved med at guards, bliv ved med at svinge bolden. Vi skal ikke stå stille og drible, okay? Så når vi svinger bolden hjem, så cutter vi op, fylder op, okay? Og så cutter vi stærkt, og vi har lavet 1000 point på den backdoor. Hvis de sidder helt op i 6 på os, så kører ikke til at starte med sammen. Alle smadrer! 1, 2, 3, smadrer! Kom nu, forsvar! Og her kan vi se, hvordan planen er lavet for OB Høj. Rigtig fin trænerkultur, der er her i OB Høj. Respekt til undertegnet. Og her går vi officielt i gang med de sidste 10 minutter af anden division. Finalekampen for at finde ud af, hvem der potentielt rykker op i første division og møder Odense måske fremadrettet. Da det er der, at vi spiller i øjeblikket. Sidelæns flot hænger i luften. Det kræver hangtime. Lidt bedre forsvar, så var den der lukket ned, men det blev til en fejl. Her går den første i. Der er nu 66 point til OB Høj, 67 point til OB Høj og 50 point til AGF 1 med 10 minutter tilbage. Intet er umuligt. Her, sagen i egen hånd, nummer 24, bada bing, bada boom, spiller videre. Selvom der er fløjtet, vi håber at få de point. Og nummer 13 bliver kaldt for fejl i forsvar. Og her kommer Stango ind, nummer 10. Ud kommer nyfejlet 13. Er det Stanko Stankovic? Okay. Yeah, I guess he's stuck with that name now. I mean, that's just Stanko. Hey, det er snydt. Skarpt lavet, mand. Stanko. Op der og hente. Hvem får den ud i hjørnet? Det gør nummer 15, skytten. Mr. Old Knee versus the Young Bloods. Og her 18. De bliver ikke set, læst eller noget. De afleveringer. Der er jo godt lavet en aflevering der. Men det er bare mig, der gerne vil have alt muligt. Det vil I sikkert også gerne derhjemme i stuerne. Og her Stanko. Egentlig meget clean. Går efter en aflevering til H.C. Andersen. Han vil gerne skyde. Han går op mod 2. Han går op mod 3. He does not care. Og der, Mr. Rutin, kan han få den. Den er bag ved ham. Han er hurtigere end bolden. Og der ryger den ud. Den vil vi gerne have haft AGF. Det er helt sikkert. Og her går den anden vej. 8 minutter og 30 sekunder tilbage. 50-67. Stadigvæk en føring til OB Høj i grøn spillerdragt. Selvfølgelig no bucket på den der. Ball in, blev der sagt fra vores... han lagde næsten den der i, men han fik også et lille skub. Han lige pludselig fløj, han hurtigere, end han kunne løbe, synes jeg. Men anyways, her, OB Høj. Finder ved udmærket godt, hvor han lægger hen. H.C. Andersen
Op og hænge. Ikke noget at hente. Kom så, sæt nummer 18 ind i spillet. Eller... Og her... Rigtig fint. Han var lidt nødt til at lave en fejl der. Hans eget ego var på højkant. Og man vil jo heller ikke have, at coach står og fortæller dig, hvad du skal gøre. Og så bagefter så laver modstanderen nogle point, fordi du ikke gjorde det, du skulle gøre. Så vil du være, lad os bare fejle den der, og så komme videre i programmet. Det er vist det, man kalder en professionel fejl. Fint eksekveret. H.C. Andersen tilbage til soldaten nummer 4, som er point guard fra OB Høj. Fører bolden op ad banen. Stille og roligt. Nice move. 15 aflevering. Oha. H.C. Andersen. Hvilken skudform. Og her kommer nummer 24. Bare mellem benene, en lille jumper. This is his favorite move. Super weekend, det der move der. Det var bare stop op, lige et par grøntsager, og så ellers videre. Og her. OB Høj. Han har ikke skiftet hånd endnu. Der skiftede han hånd en gang der. Godt tempo. Nej, hvor er det godt forsvar. Mister rutine, presser. Og der klapper de simpelthen. Nå, det var mig, der misforstod det. Jeg forstod ikke, man klappede så hårdt på... Sådan. Det var ikke en fejl. Det var simpelthen... ham, der slog bolden ud af banen, til det var faktisk rigtig godt forsvar. Og her er der lidt tekniske problemer. Og her får en af Odense-drengene lidt applaus. Bare ring, hvis I skal fikse noget derhjemme. Vi har folk til det. Hvis tv'et ikke virker. Hvis DAB-radioen driller. Jeg tror, du er nødt til at vise 24'eren, og så igen, før igen. Det kan være, den kommer op. Og her er vi med 6 minutter og 47 sekunder tilbage af dette opgør. Og der står 69 point til OB Høj. Og her har AGF 53 point. Det vil sige, at grøn spilleruniform er foran pointmæssigt. Nummer 15 truer med sit skud. Stango op med venstre. Og der har vi en uheldig. Anklen var lige nede hurtigt. Der, hvor den ikke skal være. Og det er den mest hyppige skade i basketball. Det er fingrene og anklerne. Det er simpelthen noget af det mest hyppige, der bliver skadet på den menneskelige krop. Men heldigvis er det noget, man kan rejse sig og gå fra, når man lige har ladet det falde til ro. Lur mig, om vi ikke ser nummer 24 på banen igen lige om lidt. Spændende kamp. Det er en af de mest intense kampe her, og det er jo selvfølgelig klart, når det er det sidste opgør, sæsonens sidste kamp, hvor der er brug for, at alt det, man har øvet på sidste sæson og denne sæson, skal sættes i spil denne kamp.
nummer 17. Fra AGF. No Cigar. Og nummer 15 er nede og hente den der. Flot. H.C. Andersen tager lige en dribling ind. Og der lægger han den i kurven. Og der står nu 73. Undskyld, 73. Stop. Og forfra. Der står nu 53 til grøn spilleruniform. Åby Høj. Og her fejl fra nummer 17, Mr. No Look fra AGF 1. Og her går vi videre med lidt over 5 minutter tilbage af dette klasse opgør. Og det er høj energi. Nu har vi været nede ved Åby Høj 2 gange, så jeg synes, vi skal prøve at hoppe ned i den anden ende til AGF 1 og høre, hvad der bliver snakket om, hvis vi kan. Corners, yeah, exactly. Or in the corners, just above the rim. Right? So right up here or right down there. Giant piece, exactly there. Yeah, okay. Worst thing that can happen is to score more. Yeah. Let's go! Let's go! 5 minutter mere, drenge! 5 minutter mere! Vi kører! 1, 2, 3, kør! Never give up. Never give up. Og her med 5 minutter tilbage af sæsonen, skal vi finde en vinder. 73. Grøn spilleruniform fra Åby Høj er foran, og det kræver, at AGF simpelthen ikke bliver overfaldet på den måde der. En rebound, og at pointene begynder at trille i. Det er godt, det der Stango. Handles for days. Hey, no look pass fra nummer 8. Ej, den er han fortjent at få en assist på. Og der går det den anden vej. AGF mister rutine. Og der bliver der kaldt for og her, nummer 15, med den tidligere knæskal, som lige skulle have en pause. Mener egentlig bare, at han står stille. Og jeg mener dommeren ikke. Og her, nummer 21, med skud nummer 2. Og her gør AGF, som tager straffekast, klar til en indskiftning. Ind kommer nummer 16, ud går nummer 26. Ham med den gode energi. Så må han bringe den gode energi ud fra bænken, hvis han råber højt nok. Soldaten. Samme hånd. Han har ikke skiftet hånd endnu. Jo, der var den en gang, og der kom aflevering. Nummer 4, Stango ud til venstre, vil gerne have den. Nummer 10. 6, 5, 4, 3. Nummer 15 skyder.
Ham der, han skal vist ikke give øl i aften. Ham der, han skal bare tage, hvad de andre har tilbudt. Det er flot løbet ind, ellers Stanko spiller forsvar, får den, afleverer soldaten, stukket afsted. Ja, vil du ikke have i hænderne, må du have i benene. Og her. Godt læst, trækker nummer 17 helt ud. H.C. Andersen, late release, er inde og drille igen, får sin egen rebound. Rigtig flot lavet af H.C. Andersen derovre. Og her. Det er meget godt det her, Philip. Sådan. Lidt teknisk i reglerne. Det er altså først, når spilleren har bolden under kontrol, at man starter tiden og shot clocks. Og derfor fik de lige 4 sekunder mere på shot clock. Dem fik de brugt 2 sekunder af, og så blev der lavet en teknisk fejl af nummer 23 fra AGF. Der står nu, som I kan se oppe i venstre hjørne, 54 til AGF 1 og 76 point til OB Høj i grøn spilleruniform her med 3 minutter og 33 sekunder tilbage. Stanko tager lige en gratis. Fint lagt op. Og nummer 11 flyver ud og gør klar til inbound play. Lad os se, hvad de har bygget på i OB Høj. Beklager, det jeg vil vise, det var, at nummer 23 står hernede og tvinger virkelig OB Højs nummer 10, Stanko, til at komme baglæns. Og det er, lægger soldaten den i. Og her er de begyndt at tro på, at det er deres sejr. Her tager vi en timeout og hopper lige ned og hører, hvad OB Høj har at sige. Hvis vi kan. I står dernede, de drager ind, ja. Okay, den anden ende, flyt bolden rundt, men det ser så fucking lækkert ud, når vi bare flytter den rundt. Lige nu har de ikke nogen store overhovedet. Så vi har Stanko inde, okay, og så har vi 4 ude til space fuldstændig. Vi smider den ind til Stanko. Lige så snart Stanko han får den, så kollapser. Så smider vi bolden ud, og så flytter vi bolden på den der måde, som vi har gjort på gangen. Okay? Og vi ved med det flotte spil, når I bliver presset hele vejen over banen. Sindssygt gode til at huske. Det er godt, det er godt. Jeg mener fuldstændig spacing, okay? Det er en streng opgave, I løser, okay? Det er faktisk okay, at man ud og køre ud. Det er faktisk okay, godt. 100%! 1, 2, 3! 100%! Go! Sådan, som I kan høre, OB Høj, de ændrer jo deres kampråb, som det passer dem. Sidste gang var det fokus. Denne gang er det 100%. Og der er nok noget om snakken. Og her kører AGF bolden op, og som jeg omtalte før, det er først, når spilleren har bolden under kontrol, nu at tiden går i gang. Tak for at vise det, nummer 23. Og tak for at vise, hvor nemt det kan gøres, hvis man bruger den strategi. Jeg tror, han prøvede at dunke. Jeg tror bare ikke, han havde det i benene her i slutningen af kampen. Godt forsøg på en meget lav stusaflevering. Det var en af de svære. Og her AGF ud til Mr. Roti. Ud igen. Fint, nummer 16. Let me get that. Og det er
Og det er... For første gang i historien er det simpelthen spillerne, der lige siger til coach, nu skal vi lige få styr på det der, coach. Det er der ingen behov for. Vi er foran. Vi regner med at køre uret ud. Selvfølgelig smiler de bare ned på bænken. Man siger, ja tak, modtaget. Og her, nummer 21, Mr. Ruti. Ja, der kan jeg høre grinet komme tilbage. Det var nemlig ikke nødvendigt. Godt sagt, her er OB Høj. Og her med 2 minutter og 50 sekunder tilbage. Nummer 16. Han er altså kommet for at lave point nu, det er helt sikkert. Her, nummer 16 i mørk spillertrøje fra AGF. Og det er... En skiftning her. I kan godt mærke her til sidst i Barca-kampene, at der simpelthen bliver snakket om, at AGF ikke vil tillade OB Høj at drible bolden ud og drible kampen helt flad efter det her forspring. Så det ender med, at de sidste par minutter nok kommer til at have en effekt. Men er det den effekt, som AGF håber på? Der var der i hvert fald 1 ud af 2. Det var der noget, AGF kunne bruge til noget. Og her går det den anden vej. Der bliver fløjtet allerede igen efter ikke en eneste aflevering. Og der er der simpelthen blevet planlagt, at der skal bare skydes straffe i begge ender. Og her står der 59 til AGF 1. Dem, som styder straffekast nu. Og der er 81 point til grøn OB Høj. Mr. Ruti sætter den. Og det var rutinen, der bare fik den til at trille i. Hvad er det for en full court pass? Det kunne han saftsus med godt. Nummer 11, Big Body. Op og få den. Laver en lang handoff, må jeg sige. Og her ud til højre. Soldaten. Her med 21 points forskel i finalen. Vi er ikke færdige endnu. Og hvis det førende hold siger det, så er der noget om det. Mester Rutin vil gerne have haft det skud. De point. Scoring gælder et kast. Så kan Mr. Routine prøve at lave det her om til 3-point play. Og der er godt nok meget strategi på linjen lige nu. 3-point play. Super fint. AGF 1 her. Han har svært ved at komme forbi sin spiller her, nummer 4. Se, han har meget svært ved at komme forbi ham. Han har et move, og det hedder min skulder. Og hvis det ikke virker, så har han ikke rigtig så meget andet. Og nummer 23 vil gerne have haft en fejl. Og der bliver der nok fejlet. Negativ. Og her Stanko ud til nummer 8. Sætter et fint skud. Og der får nummer 19 simpelthen rebounden. Super godt lavet. Jeg regner med en aflevering under kurven her. Det blev til en 3'er. No cigar. Her med lidt over 1 minut tilbage af finalen i vest. For at se, hvem der kommer op i første division. Og det er Stanko. Står egentlig bare med bolden over hovedet. Det synes jeg ikke, man kan bokse over Stanko.
Og der var han, nummer 16. Look at him. The go-getter, the bucket maker. Never give up. Nummer 16. Højt tempo, høj energi. Og her bliver AGF-spillerne bedt om for deres coach. Vi spiller til sidste sekund. Stengaard, fuld kort pass. Og det er. Stengaard, jeg kan godt lave den pass der. I skal ikke sige noget om min hal, så får I ikke lov til. Okay? Ja, tak. Ja, tak. Det er alt, hvad vi har, og det må vi arbejde med. Og det er man lige nødt til at komme ind og lige sætte sig i respekt. Det er, hvad vi har, så den her hal sætter vi pris på. Men sidder du derude med et millionbudget og tænker, hallo, de her drenge fortjener en opgradering. For tvivlej, skriv i kommentarfeltet. Jeg kan lige finde ud af et samarbejde derfra. Ja, nummer 25. Op. Og det er. Har vi skud nummer 2. Her med 40 sekunder tilbage, hvor Åbyhøj har en føring med 83 point mod 67 fra AGF. Her Åbyhøj med bolden. Der. Og de bliver presset, fuldbanepres. Det kunne man jo godt have tænkt sig at se et helt se. Der kommer problemet. Han kommer ikke rigtig forbi. Og der. Ej, hvilken fed intensitet her for Mr. Routine. Han håbede lige tingene gik hans vej. Han håbede lige tingene gik hans vej. Go, 30 sekunder. Spin move ned til baseline. Op. Godt forsøg. Ja, der nummer 11. Det bliver lige... Det var lidt mindre klap. Der kan man tydeligt se, at nummer 11 lige fanger sig i vinder celebration, men er lige nødt til at skrue ned de næste 20 sekunder. Og så kan han få lov til at råbe lige så højt han vil. Uden for kampens spil. Der. Og mine damer og herrer, vi har nu 10 sekunder tilbage af sidste kamp i denne sæson. For at finde ud af, hvem vinderen af puljen Vest er. Og det er nemlig blevet Åbyhøj. Tillykke til Åbyhøj, som tager den. Klasselaget, klassespillet. Begge hold er fortjent at være lige her på Fyn på en søndag aften. Tusind tak til alle sammen. Tusind tak til alle, som har været en del af det her. Tak for at have spillet sæsonen færdig. Rigtig godt arbejde. Og ikke mindst, tak til kampens officials. Herude. Rigtig shout-out til publikum. I er altid velkommen herude. Super flot. Må jeg lige få et sejrsråb? Ja, der var det. Super. Tillykke til Åbyhøj. Tak for denne gang, og vi ses senere på kanalen. Go, see the baby! And do it!
Vi ses, gutter. Hej hej.